Endnu en flæskesteg. Det er det, vi skal. Vi er fucking klar. Vi er fucking klar. Klokken, den er 5:37. Og det er flæskestegtid. Bro, du har lavet en sindssyg rute til os. Jeg har prøvet at lave mit studie ordentligt, du ved. Og nu må vi se, om det lever op til forventningerne, altså. Lad os flække den. Billeder, de kan mange ting, men flæskesteg, de kan endnu mere. Goddag. Goddag. Jeg har bestilt en flæskesteg sandwich. Er det muligt, du kan give den en slice? Skær den over? Ja. Jeg kan godt tage. Det er det, chefen godt kan lide. Var det fornemt. Tusind tak. Vi er på den store flæskesteg sandwich-jagt. Tak for det. Ej, det er fint. Nej, det er så fint. Altså, krævet er blevet splittet op, men det er bare det smukkeste, som man kan lide det. Det er sådan nogle kødgardiner, der vinder det der. Det er det i den grad. Er vi ready, eller hvad? Dino, lad os gøre det. Ja. Jeg kan faktisk rigtig godt lide den. Rigtig solid. Ja. Og noget, et eller andet slags krydderi. Jeg er ikke helt klar, hvad den jeg ved ikke, om det er peberen. Den er mega juicy. Altså sådan... Ja. Og syltet er... Jamen, jeg tror, det er syltet. Og så oveni, stegen, der bare er blød og lækker. Og Altså, det er godt. Den er helt... det gør maven glad, det her. Ja. Ja. Den flæskesteg er ikke så crispy til gengæld. Jeg fik et, der var meget crispy, og så en, der var med mere blød. Men overordnet en rigtig, rigtig bundsolid en. Og hvad gav vi? 65? Ja. Helt fint pris. Det synes jeg er meget i orden. Meget i orden. Ej. Ej, det er godt. Nej. Ej, tusind tak. Ja. Tusind tak. Altså, så fik vi lige en care package her. Close up eller noget. Ja, Well approved. lige præcis. Der er en eller anden krydderi. Jeg ved ikke, om Ja, det I er har et eller peberen, andet. eller et eller andet... Peberen, der er ovenpå. Aha, det er den, bare peber. der giver det. Ja. Det kan godt Man kan smage. godt smage det. Jamen, for der er et eller andet, der i hvert fald overtrumfer lidt mere end sædvanligt. Det skal også siges, at der er også mild chili-dressing Okay. smurt på bollerne. God flæskesvær. God sylt. Blød, lækker, saftig steg. Det spiller. Det gør det. Den er god. Ja. Min rating, Ja. 7,5. Du giver den 7,5. Jeg synes, den er, altså, jeg nød den oprigtigt. Ja. Og så synes jeg, det var fucking fedt, at han bare kom ned med nogle ekstra svær. Ja. Den var helt crispy. Og så er den billig. Ja. Altså 65 kroner, bro. Price performance-mæssigt, der er det også bare, der holder den virkelig langt. Ja. Og til andre, hvor vi har fået samme størrelse, bare til 100 kroner, Det er det. så er bare det her en voldsomt solid omgang. Og ja, god betjening, høflig manden, og ja, det var sgu en lækker omgang. Jeg tror, jeg vil lægge på den i høje ende af 6. Vi slutter måske med en 6,7 herfra. Jeg må jo lige bekomme mine begrundelser her. Okay, det var faktisk hjemmelavet det hele. Det var godt. Tjek. God sylt. Tjek. Måske ikke hjemmebagt brød. Det var bare en god briochebolle, men den er også god. Tjek. Altså for mig, hvorfor den ikke er højere. Jeg er personligt en mand, der spiser meget. Ja. Godt nok var det ikke den dyreste, og den ligger godt prismæssigt. Men jeg kan godt lide, at der er noget at tage fat i. Altså. At jeg bliver mæt, når jeg spiser den. Ja. Og selvom jeg er en mand, der måske ikke ligner, at jeg spiser så meget, jeg spiser rigtig, rigtig meget. Så sådan en den vil ikke være nok til at mætte mig. Jeg skal i hvert fald have 2. Ja. 3, hvis jeg er et svin. 4, hvis jeg er indform. Okay, rolig. Kan godt. Ja, det er du ret. Ja, jeg føler det der. Ja. Jeg tror, at det eneste, jeg faktisk vil have næsten bedre herfra, det er, at der var, var en hjemmelavet bolle, og så måske et eller andet ekstra, måske noget sødt. Ja, Okay. lidt for at gøre det lidt mere crazy, ikke? Ja. Ja, men ellers så... Ja, jeg tror, mit sidste bud, det er, Mums får 7,5 fra kondisøren herovre. Ja. Lad os tage næste sted. Lad os gøre det. Harry's Place. Hjertet af Nørrebro. Meget, meget hyggelig lille hjørne, de har lavet her til det. Det må man sige. Ligner en lille udbygning af bygningen. Ligner ikke, at der er så meget plads, men der ser proppet ud derinde. proppet ud. Ja, det er jo en pølsevogn, Dino, der har ligget her i over 75 år.
Og det skulle faktisk sige, at det er også den ældste pølsevogn, eller pølsebod, i København. Og så har jeg bare hørt, at de skulle lave nogle gode flæskesteg-sandwiches. Så jeg synes, vi skal hoppe ind og tjekke det ud. Eller gøre et eller andet med det. Jeg går lige lidt endnu. Ja. Okay. Hvor lang tid? 6 minutter. 6 minutter? Nej, den venter jeg bare på. Den tid herinde. 5-6 minutter. Men det er jo et dejligt sted her. Hører man, altså... Kan vi lige fact-checke? Han sagde, det her sted det er 75 år gammelt. Cirkus? Det passer ikke. Det er 60 år gammelt. 60 år? Ej. Fuk. Vi havde 60 års jubilæum i sommer. I havde 60 års jubilæum i sommer? Ja, okay. Det er nok en af de ældste, der er tilbage i verden. Ja. Hele muligheden. Ja, det er fornemt. Hold da op. Okay, så vi når det. Okay. Skørt lige nu. De er crispy. Og det der, når de bare er, altså, fresh, den er Ligesom det skal fresh. Harris Place. Harry's Place. Nej, lad os se, hvad dyret det kan. Ja. Aha. Det her, ikke? Ja. Det er det, jeg vil kalde en trokker flæskesteg sandwich. Hurtig, billig, 65 kroner. Men det er samme prisklasse. Ja, men den er absolut ikke i nærheden samme smag. For mig er den tør, den her. Den er lidt tør. Den er fucking tør. Den er lidt tør. Det er den. Der er ikke blevet halet lige så meget om... Altså den der steg, vi havde før, det var jo en blød, fin, raffineret omgang. Og det her, det bliver lidt mere... Det bliver lidt tør. Og krydderierne kontra den anden, der er bare... Jeg tror ikke, der er krydderi på den her. Altså stegen er tør. Altså rødkålen, det er de der, man køber ned i Netto eller et eller andet. Den billigste, højst sandsynligt. Ja. Jeg kan ikke rigtig smage mayonnaisen. Bollen her siger mig heller ikke rigtig noget. Er der overhovedet pickles i? Det er der. Er der det? Så har jeg fået dem alle. Han lavede dem også på en sjov måde. Han lavede dem ligesom en pita. Du ved, sådan han fyldte den ind sådan her, ikke? Altså sådan Det er det der sidelæns, og så- nørrebro-stil, der kommer herover af. Ja, det var ikke nej. som en burger. Ja, det var mærkeligt. Nå, hvad siger du? Den her, ikke? Den får desværre kun en 4. 1 ud af 10. Harry's Place. 3, 2, 1. 1 ud af 10. Wow! Ej, det var fucked up. Ja, det er fucked up. fucked up. Okay, vi klipper lige det her. Så kan du ikke spise den. Er det rigtigt? Det er... Jeg glemte flæskesteg i, tror jeg. Ja, det føler jeg også der. Eller sådan, så har du fået det- vegansk flæskesteg. Er det så hårdt, tak? Det er lige... Er det rigtigt? Det skulle have pisset Er lidt det på det. Det skulle have pisset lidt på det. Men altså, jeg har også lige betalt 65 kroner for den. Og jeg er ikke tilfreds. Nej, og du ville have gerne betale en 20'er, og så havde den været god. Det er det, der var problemet. Altså, når jeg går på McDonald's og betaler 15 kroner for en cheeseburger, det smager jo godt. Ja. Altså, det her, det smagte ikke godt, om den kostede 700 kroner, eller om den kostede 5 kroner. Ja. Det er nu, jeg tror kun, jeg har en ting at sige herfra, ikke? Harris Place, de kan lave pølser, og det er der, den ligger. Og det skal de bare blive ved med. Vi skal videre. Vi er landet her på, jeg har lyst til at sige Østerbro. Trianglen ligger 300 meter en spytklat derfra. Og der ligger madmandens smørbrød. Wow, ja, det... They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it. Jeg siger, at jeg har researchet dem alle, og det står der ikke på deres hjemmeside, så det er noget fucking bullshit. Prøv, jeg kan huske på det er den første fucking- video, vi lavede, ikke sidste år. Ja, Den klarede sig faktisk rigtig godt. Nummer 2 video, vi lavede, klarede sig egentlig sådan fint nok seriemæssigt. Men vi fik sådan der fucking mange dislikes på den. Bare sådan halvdelen af de steder, vi tog ind, de var bare lukket. Jeg vil bare sige, det er ikke noget med mig at gøre. Kanalen fortjener at subscribe, fordi at vi arbejder faktisk for det. vi knokler hårdt, og I ved godt, hvad jeg plejer at sige, man skal hoppe ind i varmen. Det er Ind i rigtigt. varmen. For der er hyggeligt med mig og Dino. Det kan være, der fucker sådan op, men altså, der er hygge herinde. Hej Sebastian. Hey du, må jeg ikke bestille en flæskesteg sandwich? Jo, hvis jeg havde haft det åbent, så måtte du meget gerne, men vi holder desværre lukket. Nej, for Delgoland, det er jeg ked af at høre. Ja, det er jeg også, men sådan er det desværre. Jamen, vil du vide hvad? Jeg må sige glædelig nytår herfra, så. Og i lige måde, tak. Tak for det. Hey. Altså,
Der står på deres fucking hjemmeside, at der fucking er When åben. you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Altså, nu skal vi jo faktisk ind på et sted, der er ret fancy. Jeg tror, det er ret fancy. Det ser i hvert fald hyggeligt ud, og de virkede til, da de hørte mit navn, så var de sådan, shit, han kommer. Ja, Han kommer. nu. Det var helt panisk i køkkenet, at jeg kunne høre, Sebastian kommer! Jeg har ikke givet dem nogen heads up, men når de ser mig, så ved de godt, hvem jeg er. Altså, Jeg skal til at kalde ham Connie Søren. Connie Søren. Connie Søren. Connie. Altså, det så rigtig, rigtig lækkert ud på billeder. Det gør det, det gør det, Men det gør som det. du plejer at sige, Billeder, de kan meget, men flæskesteg kan mere. Lad os prøve. Se om det her. oh my god. Et af alle de bedste flæskestegsandwich i dag, så ja, lige præcis. Vi har bare grød det med os, ikke? Ja, lækkert. Og så smider vi det lige ind i ovnen, så det får de sidste 4 minutter. Ja. Og så bliver det lavet med hjemmelavet mayonnaise. Ja, tak. På begge sider. Ja, Tyndskåret flæskesteg Ja. med svær i bunden. ja tak, som vi kan lide det. Hjemmelavet agurksalat. Og så grillede rødbeder. Okay, That's it. fuck ja. Ej, det lyder herligt. Det lyder fornemt. Altså, kunne du ikke tænke dig at smage den, mens vi er her? Jo, det kunne da være herligt også. Jeg troede, det var en anden Sebastian, der havde bestilt, og vi har en kunde her, som kun vil have kød og svær. Så jeg havde lavet den til ham, så derfor måtte jeg lige åbne den op og give dig rødbeder, og da Pinko sagde, det ikke var ham. Aha, okay, det Så var der er kommet derfor. rigtig ekstra meget kød. Bror, det klager vi ikke over. Det klager vi ikke over. Hvor fornemt, hvor fornemt. Kunne den det? Nej, bror, det ser... Prøv her, det er jo, altså jeg er en kødelskende mand, så det er jo bare, altså, det er jo bare så fornemt. Wow. Det virker som et meget fancy sted her. Fancy? Ja. Dino, Skål. lad os gøre det. Pakket godt, pakket godt. Ej, det er godt. Nej. Og de er sprøde svær. Ja. Det synes jeg... Og det er, den er pakket i de her lag. Hvor længe har I lavet flæskesteg? Det hjemmelavet bollen. Det er jo bare 6 altså, år. en våd drøm i mine øjne, må jeg selv sige. Fordi man kunne ikke rigtig finde ud af, at det skulle være det ene eller det andet eller tredje, altså om du skulle have rødbeder i, eller om du skulle have rødbeder, som det er rødbeder, og det er det eneste, der virker. Og det giver en lille smule sødme. Lige præcis. Og så er de så grillet med lidt cayennepeber. Og det er så dejligt at se, at der er nogen, der gider at lave noget hjemmelavet brød også. Og bage nogle boller og lægge lidt kærlighed i det også. Jeg kan vise jer en tur over. Det er fandme se. Ja, Det er meget godt her. det lyder fornemt. Det er bare kærlighed. Der er også bare meget dejlig smag i det hele. Vi kommer også lige fra en. Vi kommer også lige fra en anden, som vi rated 1 stjerne, ikke? Så det er virkelig et step up, ikke? Ja, det er... Men shit, den er virkelig... og det er lækkert, det er sådan en lille smule spice der i den, ikke? Jo, men det er det. Ja, at den ikke er helt bare flad, og du ved, har fået en slatten mayo og... Vældig dejligt, vældig dejligt, vældig lækkert, smagsfuld. Så det er helt spørgsmålet. Jeg bemærkede ikke, jeg ved ikke, om du har betalt det nu, men hvor meget er vi ude i? Vi tager 110 kroner. Ja. Den er 8,5. Den er 8,5. 8,5. Vi lægger det samme også her. Ja, 8,5, Ja, 8,5, 9 agtigt. Hvad er det højeste? 8,5, og vi har lavet 3 videoer allerede, 2 videoer allerede. Så det er en af de bedste i København. Det er alligevel meget kærlighed herfra. Vi skal lige ned og se noget. Køkkenet, som det er morgenmad indtil nu, hvor altså kokkene tager over og laver Ja. aftensmad. Nej, hvad ser det her lidt ud? Nej. Er det her magien sker? Ah, det er smukt. Det er smukt. Så den er hjemmelavet. Ja tak. Nej. Det var det, jeg gerne ville vise. Ej, Anton, sving lige den der. Det er fandme sådan, at det skal laves. Ej, og det varmer bare ens hjerte, ikke? Altså, så er der passion og noget kærlighed for det. Ej, ja, der står der lige og trytter Der der er noget. 300 brød her. Hold nu kæft, mand. Og hvor hurtigt går det på? Nu til Om dags. sommeren, 2 Ja. dage. Ja. Wow. Og vi er kun åbent 4 bare timer, del. ikke? Det kilder lige de rigtige steder, det der. Men fandme, ja, en varm velkomst. Det må jeg bare sige. Det er vi meget taknemmelige for. Tak for det. Og får vi rabatten næste gang, og så er vi Vi har glade. fået rabat. Ja, men det er endnu mere fornemt.
Tusind tak for besøget. Skal I ud og spise mere nu? Det skal vi. Vi har lige et par andre lige at nå igen. Jeg kan ikke finde ud af, om de er sødeste mennesker, jeg nogensinde har mødt. Eller er vi på stoffer? Eller? At vi har et super lækkert kamera med, og de bare tænker, hvad sker der her? Hvad foregår der? Det der ikke, det var vildt. Det var bare mærkeligt. Hvis I sidder og sætter derude, det var faktisk, altså det var bare min joker, jeg brugte her. Jeg vidste, altså, kæft, du kørte bare charmen, man. Jeg var sådan, okay, jeg lader dig cook her. Smagsløget, den kostede 120. Rigtigt? Det gjorde den. Holy shit. Og prøv at høre, alt er hjemmelavet, alt er givet kærlighed, hver eneste lille detalje, og bare det er det, der gør så mig, at mit lille lys, det bliver tændt ind i. Og jeg sagde det, og jeg stod dernede, og du sagde 8,5. Anton, kameramanden. Jeg må bare indrømme, vi ligger på en 8,5. Okay. Det synes jeg, det synes jeg. Jeg vil næsten se, altså, den står jo og laver slåskamp, knytnævskamp med smagsløget, synes jeg. Okay, så dig, Sebastian, du vil sidde derhjemme, have måske lidt ondt af dig selv, tørmandsramt, og du åbner, du skriver flæskesteg sandwich på Google. Sætter mig på rooftop-taget med en gratis cocktail imellem 16 til 17, og sidder og spiser den der. Crazy crispy. Ja, de sparkede bare 10 ud af 10. Og, den her ting med de her peberfrugter, der var i, eller hvad fanden det var? Ja, rubederne med krydderier på, og så lige, noget hjemmerørt, noget mayo, med lidt ekstra krydderier også. Meget interessant. Jeg synes, det var en fræk detalje. Det synes jeg. Det har vi ikke prøvet før. Jeg kan for at prøve noget nyt. Ja. For mig ligger den på 7. For mig. 8 flæskesteg svær. Det er det, de får lige i kapsen. Paul og Sabine derinde. For lige kærlighed til jer. Kærlighed til jer. Og tusind tak for rundvisningen. Og vi fik lov til at se hele køkkenet. Det var virkelig en fornøjelse. Kæmpe stor fornøjelse. Og prøv chili i dagstimerne mellem i sommerperioden. Der er de varme. Let's go. Dino, vi skal videre. Sted. Next. Jeg har glædet mig rigtig meget til den her. Det har jeg også. Det er en af dem, du har talt allermest op. Jamen, jeg har ikke smagt. Jeg har ikke fået andet at smage den endnu. Ja. Men vores møde bliver taget i dag. Ja. Held og lykke. Goddag. Må jeg ikke bede om en flæskesteg sandwich? Jo. Og vil det være muligt, at du kunne skære den sådan over på halvvejen? Den her. Dejligt, tak. Skide gaffel tager over på området. Det er bare smukt. Det tror jeg med til jer. Tusind tak. Fun facten i dag er faktisk, og Dino, prøv lige at komme lige herover og lytte til det her. Flæskestegsværne, grunden til, at de er sprøde, det er faktisk fordi, at der er kollagen inde i flæskesværne. Når det bliver opvarmet, så bliver det den her sprøde, den kommer af opvarmningen af gelatinen ind i det, som gør, at det siger... Lad os dykke ned i det og se, hvad den kan. Ja, tak. Timon også prusse til sin hund. Han ser saftig ud. Jeg er jo mand af anden etnisk herkomst. Så da jeg kom til Danmark, så første gang jeg fik en flæskesteg sandwich, der tror jeg var 20-21 år gammel. Og det var da min far fik en dansk kæreste. Det vil sige, første gang jeg fik en flæskesteg sandwich, det var til jul. Så jeg har altid været vant til, at man tager brun sovs på, og brun sovs i, eller whatever, ikke? Ja. Men vi har aldrig været et sted hen, hvor de har taget brun sovs i. Nej. Og hvorfor er det? Hvad handler det om? Ja, det er et virkelig godt spørgsmål. Det kunne fandme være genialt også at gøre det. Altså, men det bliver også bare... Det smager fucking godt. Ja, det gør det jo. Hvad smager det? Det smager så herligt. Det smager, at når man langtidssteger en flæskesteg så lang tid, så bliver det fuldkommen lækkert juicy. Det er den møreste steg, vi har fået i dag. Det er derfor, jeg har været rundt i byen, smager alle steder flæskesteg. Jeg var sådan lidt, ja, stegen, og så er det brødet. Ja, men også en god tykkelse også. Ikke de der helt, vi har fået nogle i dag, hvor du ved, det er papirsklipsteg. Altså, brødet, det har jo gået mig i, og så smør i, så du kan slet ikke tvivl om det. Det er bare en smagsoplevelse. Ja, og det er det, der er vigtigt for os. Ja. Det er... Det skal til fuld beef.
har stået 2 døgn og hygget sig. 2 døgn har han stået og hygget sig, hvor vi stille og roligt bare kommer krydderi af. Ja. Og stået bare og hygget sig. Det er sådan helt sådan smør. Alle mulige lækre krydderi. Wow. Nice. Så det er med den midter. Altså, der er meget kød i. Jeg er glad for, at vi deler den. Jamen, det er en rigtig god måde at gøre det der på med det. Der er mange, der gør det. Det skal de også gøre, fordi de er imod madspil. Ja. Er der madspil, så Nej, det er sødt. så ryger det op til madens hjem. De er jo lige her. Meget våd. Meget brød. Ej, det er sygt at sige. Du hedder kraftig. Du hedder ikke brød. Det her, det synes jeg er den flæskesteg sandwich, som jeg vil mest. Ja, den vil jeg gerne køre for, det her. Det her, det synes jeg, det er det, der spiller connoisseur for mit vedkommende. De rammer alle de rigtige ting, de har fået lavet alt fra bunden af. Alt er blevet passet og altså kælet om og fået lov til at hvile og hele muligheden. Jeg synes, det her det må bare være en stabil 9'er, og så føler jeg ikke, der kan komme noget bedre. Altså sådan, men der skal altid være plads til at kunne gøre noget bedre, men jeg ved ikke, hvad det skulle være. Her. Altså, jeg er enig. Det her det er uden tvivl den bedste, vi har smagt. Mm-hmm. Den er så saftig. Den er så fucking god. Ham derinde, han har fucking styr på det. Han har styr på det. Han har desværre bare alt for godt styr på det. Det er uhyggeligt. Altså, så der må komme nogen og pille dem fra toppen. Ja. Så nu får de en 9,5 herfra. Ja. Jamen, altså. Jeg må også sige 9,5, og så må vi se, om det kan blive gjort bedre på noget tidspunkt, men det tvivler jeg. Det tvivler jeg sgu på. Altså, 135 vil jeg bare lige sige. Det er måske også der, men det er alligevel også, du betaler for noget ordentligt mad, og altså, den kan lige før, at den kan mætte 2 mennesker. Luksus. Selvfølgelig. Det er det fucking godt. Ja. Klar anbefaling. Burde vi lave flere programmer sammen? Også to. Skriv det i kommentarerne. Hvad fuck kan se? Hvad skulle det være? Vi kunne tage til Las Vegas, så skulle vi bruge alle dine penge. Jeg er ret god til blackjack. Men hold da kæft, der må jeg bare sige, København, det er den, der vinder. Ja, uden tvivl. Ja, det er det. Jeg vil sige, vi har været ude at kæmpe i dag. Vi har været mange forskellige steder. Vi har smagt alt fra tør flæskesteg til saftig flæskesteg til grillede rødbeder. Forskellige måder, man kan lave flæskesteg sandwicher på. Vi mangler stadig nogle steder. Vi mangler jeres input derude. Vi mangler jeres bedste steder. Der, hvor jeres forældre tog jer ud. Det var helt små, og I tænker, okay, det der, det var mit 10 ud af 10 steder. Hvis det er et skal tage sted hen, så kan det også godt være i fucking Hirtshals eller Hvide Sande eller noget helt crazy. Og så vil jeg bare sige tak til alle jer, der har fulgt med igennem årene. Før vi lukker kanalen ned for nu. Tak fordi I så med. Like og subscribe. Shoutout til Sebastian, Anton. Kondisøren er ude. Corny. Søren er ude. Vi ses i næste episode.